Limfjorden har det svært. Mange års overfiskeri og udledninger af næringsstoffer fra landbruget har desværre gjort miljøtilstanden i Limfjorden rigtig dårlig. Jeg har været fritidsfisker her i Limfjorden i de sidste 20 år, før den tid noget lystfiskeri. Med de år, der er gået der, fiskebestanden her er jo gået meget tilbage. Derfor prøver vi i projektet Kysthjælper at skabe nogle nye levesteder med muslingerev og sten og ålegræs, hvor at livet kan få fat igen, og hvor at vi på den måde gør miljøtilstanden en lille smule bedre i Limfjorden. I Aalborg Kommune der laver vi mange typer af naturprojekter. Blandt andet så har vi gennem mange år været med til at reducere udledningen af næringsstoffer til vores vandmiljø, så vandkvaliteten den bliver bedre. Vi vil også gerne være med til at forbedre biodiversiteten i Limfjorden. Vi tror på, at vi kommer længst, hvis vi arbejder bredt med mange forskellige aktører. Og derfor har vi også gået med i det her kysthjælperprojekt. Som pensioneret havbiolog fandt jeg det oplagt at gå med i projekt Kysthjælper. Jeg har arbejdet med blandt andet Limfjorden gennem en menneskealder, og har set, hvor godt og skidt det har været. Det kunne blive meget, meget bedre. Jeg kommer fra Aalborg, og jeg har brugt Limfjorden ved Aalborg rigtig meget. Både som lystfisker, men også her senere som jæger. Og det har jeg nydt godt af. Og nu vil jeg gerne give noget tilbage, og det vil min forening også, Limfjordsjægerne, give noget tilbage til Limfjorden. Man betegner jo ofte stenrev som havets oaser. At bare der ligger et par sten, så står der altså en sky af liv omkring stenrev. Det er jo opvækstområdet for mange af vores fisk. Det her kysthjælperprojekt, der kører staben nu her, er jo en god ting. Det føles godt, at man begynder at tage hånd om fjordens tilstand. Hele mit arbejdsliv har jeg jo brændt for havmiljøet, og derfor vil jeg gerne ligesom fortsætte med at være aktiv og bruge min viden og min erfaring på noget, som ser ud til at være så frugtbart som det her projekt Kysthjælper. Så kom og vær med. Plant noget ålegræs. Læg nogle sten ud. Vi har set, at det hjælper at gøre en forskel på den her måde. Og sammen så giver vi Limfjorden en hånd.